stod mange uden el, vand og varme flere dage i træk. Derfor har ukrainske flygtninge i IKAST taget initiativ til et lokalt madmarked, hvor de samler ind til deres familie og venner, så de kan holde varmen vinteren over hjemme i Ukraine. De er brød med salo. På en solskinsdag i Danmark De er ligesom bacon. Ja. går tankerne på kolde vinternætter i Ukraine. De er borscht. De er ligesom dansk suppe. For 25 kroner kan beboerne i IKAST købe sig til en varm ukrainsk ret og sende hjælp til de ukrainere, der får brug for varmen. Det er meget vigtigt for mig, fordi min familie er nu i Ukraine. Som jeg føler, at jeg skal hjælpe til min familie, til min far, til min søster, til min bror. Mama, jeg er Erfaringen er nemlig, at Ukraine vil opleve nedbrud i varme, el og vandforsyning. Og når radiatoren svigter til vinter, kan dagens arrangement gøre en forskel. Det er bedre at sende penge, for mennesker kan købe tøj i Ukraine. Hele indtjeningen for dagens madfest sendes nemlig til Ukraine. Of course, money is important. That's, as I said, all the money will be sent to Ukraine. So we believe we can make something and help people. Og det støtter de lokale gerne op om. De vil støtte deres folk dernede, og hvis de kan bidrage med nogle ting, så synes vi, det er en fantastisk god måde, når alle hjælper hinanden. Hvorfor er det vigtigt for dig? Det er fordi, det er mit hjem. Jeg begynder at græde. Så til mig det er vigtigt, fordi det er mine venner, mine familie, de er alle sammen dernede, så derfor jeg skal hjælpe.